Jeg kan godt tage hende, hvis du er. Det går ikke lige ham, for det går så godt med hende. Det går ikke så godt med krypto alligevel, så... Do whatever Og you du kan da like. sagtens være krypto samtidig. One-time farm girl, one-time smuggler, but forever a pilot. You're either ready, or you're an idiot. Det der som jeg er mest, det der med, at når jeg skyder på folk, så er sådan noget dø, og så går de videre. Jeg bliver skudt, så er der sådan noget. This is your champion. Det kender jeg godt. Nej, igen! Det er da ikke i Det var orden. fordi den overdrejede til det sidste. I'll try and keep us under the radar. Jeg tænkte godt, du ville gøre det. Face driver eller hvad? Nej, bonsai Det bare. er det, du går efter bonsai-bold. Bonsai, okay. Bonsai! Der tror jeg bare ikke, vi helt kommer her. Nej, det er mere, om der kommer nogen ind på venstre. Jeg kan ikke se. Nej, de kommer ikke herover. Så de godt nok har cover. Så skal det være dem der deroppe, men det, nej, de synker også. Sikker? Tror det ikke. Wings up. Jo, det kunne det sgu godt. Kunne de godt, hvis de ville, tænker jeg. Tror jeg ikke, jeg tror det er andet. Attention. First blood. First blood. Good thing it's not us. De må være der. Den prøver vi sgu. Weapons enhanced. Now let's see the mark on the world. Countdown. Say what? Okay. We're all inside. Kedelig. Got my weapon in hand. Let's do this. Så der skulle der nede i være noget godt her. Extra supplies here. Backpack here. Level 2. Jeg kunne tage energiskoen her. I've located the enemy's positions. 8. Check your map. I'm ready to die. De er ikke skide langt væk. Det er langt nok væk. Så der ikke er nogen våben overhovedet, så er det langt nok væk. Charge rifle. Drop guitar. Drop guitar. Der var sgu lidt skud der. New kill leader Det er det appointed. mindste tæt på zonen. Warning. Ring closing. New kill leader, but they haven't won yet. Rings closing and we're all in the danger zone. Ja tak, man. Der er lige lidt af et magasin til. Jeg har 300. Weapons enhanced. Now let's leave a mark on the world. Jeg tror, der er nogen, der skulle tilbage igen. Care package coming down. Yeah, backpack here. Level 2. Jeg har allerede. Me too. Yeah, there are no squads near us. Se. Hvad? Det var god. Hvad var det? Thanks a Og der er en bunch. meget spændende ting. Men det er større. Gris. Han er ikke is. Og en tast til. Here. Det er ikke, Det var en granat. det er ikke rigtigt. Du lader rundt med en sniper, så jeg ikke rigtig, det er en god dag. Peter Holst, han nakker altså folk lige nu. Hvad? He's a fucking cheater, man. Der er bare en, der hedder Peter Holst, der lige nakkede to.
Men der er jo cheese i det her spil. Ja, der er mange, der er i det her spil. Der er masser. I'm recalling my drone. Der bliver skudt derovre. Yeah, there are no squads near us. Wings out. Jumped up a level. Better take an upgrade, huh? I revealed the enemy's positions. Det var det, jeg sagde. De er lige her. De var lige der, hvor jeg pengede. Upgrade strapped in. De er derinde i et eller andet sted. Wings up. Og lige derovre. Det er lige der. Let's go there. 조심하자. Pas nu på, Vest. Flyver dreng. Det er ikke vist, der Vi slår slås. dreng. Nå, de Det var slås med lige så nogen. meget mig. Det var også mig, Nicky. Vi begge to fløj. Nå, De jager nogen derovre. Transfer to that spot. der var nogen, der blev gennemlydet derovre. Ja, jeg kan se dem. Got my weapon in hand. Let's do this. One squad in the area. We have the drop. Kan jeg opgradere våben i her? Ja, 11 åben kan du, men de kan se dig. Derfra har jeg noget at gøre det. One squad in the Hvor er area. de henne? We have the drop. Let's go there. 조심하자. Det er nakket der Der ligger er hold. I got Må løbe my den vej. newest weapon and a smile on my face. Signaling my drone back. De er stadig, de er løbet væk. De er helt derovre. That way. I revealed the enemy's positions. Ja, okay, det er dem, der er tættest, ja. Men de er på vej væk, ja. Det kan være, de kan se, hvor den næste zone er. Optics here. Sniper. Det er det forkerte optik. Jeg troede, det var det rigtige løbepenge. Nå, men det var mere til Thomas, sagde han ikke, han havde en sniper der. Countdown. Og jeg har en 4, 2-4, det må være rigeligt. We're all inside the ring. Attention. After squads left, no time to be tired. Replicator being delivered. Wings up. Got a replicator. Hov, den der kasse derovre, hvis I lige venter, den kan jeg åbne, for jeg har åbnet en, så den giver liv. Eller den giver lilla taske. Og jeg fik en. Thomas skulle bare på den. Den her livkasse herovre. Den skulle gerne give en lilla taske. Some extra munitions. Det gjorde den også. Level 3. I'm back. Logged off my drone. Hvis der er nogen, der skal have en lilla taske, så er der en lige der. There is a new kill leader. Hvad er den? Den giver, hvis jeg har en lilla taske, så giver den en lilla taske. Eller hvis jeg har åbnet mere end en, så giver den også en lilla taske. Det er meget smart. Mangler du lilla taske, Nicky? Ja. Jeg kan ikke sige noget. Men altså, jeg vil sige ja. Så kom med herover. Signaling my drone Ja, back. men det er ikke så vigtigt. Lad os bare lige holde. Lige nu er vi 0 point. Hvis de lige kan nakke hinanden Nej, lidt, det er vi ikke. Nej, vi er minus 10 her. at du er. Mm. Så er det også endnu vigtigere at holde den, så du lige ryger 2 hold der. One squad in the area. We have the drop. Fuck. Hvor er de? Jeg Det er ikke, så finder han ud af endnu. Ellers er han fyret. Jeg var interesseret, om de var bag os. Jeg tror ikke, det er. Nej, de er nok inde på den anden side. Nej, Probably there. not. Open supply. flyver lige forbi Thomas nu. Og der kommer en til der. Ja, Han prøver på at få sine venner med, tror jeg. jamen, jeg har lige skudt på. Der kommer en drone. Jeg har nærmest skudt den drone der. Dronen er sgu. De løber deres vej nu. Signaling my drone back. Jeg kan vi dem. De nåede nok at få ham. Care package coming
Det gør Thomas i hvert fald, så må vi jo nok hellere følge med. Jeg tror, de bare løbet derudad. Prøv på at få deres Gør det også. Det lige gik der ikke. Han er sniper. Recharging shields. Hende. Hvad? Skal jeg ikke ramme noget her? Det kan lære dig det der. I'm spotted. Taking fire. Broke their shield now. Den ene er nede. Enemy down. Shields on that bandit. Fuck, så det var tør for skud, mand. Nej, han er næsten død. Godt. Han fik holdet. Er du safe her? Back. I won't always be around. Great. Safe to touch down. We're already in the next ring. Reloading. Many squads. Det gør lige, at... Men i squatten der bare, det er over 5. Så er vi 5. Finder. Kill leader. Eyes out for him. Det er der problemer. Der er en... hvis du kan bruge dem som også. Jeg kan ikke bruge noget som helst. Det her sniper stinker jo. Right here. Det var mere, hvis det var til andet end sniper. Leader appointed. Det var bare burst. Det må være fint. Godt ikke sige, at jeg skal bruge liv, mand. Jeg mangler sådan en lille streg. Han havde et evac til over ham her. Wings out. Det var ikke nok. Jeg har hverken brugt en kugle eller sæt endnu. Jeg har en 3 gange her, Nicky, på at se, og det her noget for dig. Nej, jeg har en. Jeg kan ikke sætte den på mit andet våben. Så skal du spørge Thomas, han kan også godt lide den. Jamen, jeg har taget den. Jeg har Closing up here. Nå. Så jeg kan finde de der spasser. Der er et Extended lidt... life. Kom herover. Level 3. Warning. Ring closing. Nice. We're Der er already vi sikkert inside ikke the endnu. Lilla, så løber jeg lige hen og kigger, om det er noget, jeg kan bruge. Incoming care Der. package. Hvor var det? Pro tip. Ja, hvor var det der lilla egentlig? Langs væggen, langs væggen. Hvor fanden er Thomas? Du er stadig det er her. lidt Du siger bare der. Jeg tror det var fordi du var ved at blive angrebet. Ja, der. Let's go over there. De bliver mast ind i skallen, ind igennem hullet nu. Forget that. Let's go Der. there. Chushmaja. Eller så løber de den her vej. Enten eller. Next, de kommer ind igennem hullet her. Signaling my drone back. Jeg kan ikke se hvilket hul vi snakker om. Der er i hvert fald en deroppe også. Bogey I there. got eyes on one of them over there. Der. Ja, Kommer nu, jeg så ham Ikke heroppe. Jeg er bare blindet, eller hvad fanden foregår. Prepare yourself. hvor mange penge gange skal jeg have pengene der væk derovre? Okay, det er bare fordi jeg også har et derude. I'm down. Der er nogen, der bliver skudt Okay. lige nu. Godnat, Thomas. Ja. Kom her, Thomas, kom her. Der er en anden der. Bagfra. Fuck. Der er sniper på hver side, mand. Mayday. Det er lidt I'm overbagt. burning over here. Jeg er nede. Kom her, Nicky. Jeg er inde ved Thomas. Okay, de står i hver deres side. Det var lækkert. Ja, de gør. I won't always Piss be fedt. around. Så de kan skyde igennem vinduet. Charging Ja. up my shields. Lad være med det. Jeg kan bruge min kugle. Enemy locked on. Taking fire. Au. Hold on. De kommer nu, som I er rigtig, rigtig tæt på, lige herude, den her dør. Den her Go dør. this way. Men de skyder også på hinanden. Jeg tror ikke, Nej, de de er sammen. skyder. Nej, de er ikke sammen med de andre. Nej, de skyder ikke. De kommer ikke ind ad døren. Det er fint. Vi er sandwich, men lad os bare forblive det. Kommer nogen nu? Ja, Vinduet her. Need some help here. han fik mig. Han er nærmest nede. Nate. Ja, der fik mig ned igen, Nate. Watch your back. I won't always be Der er around. det. Charging up my shields.
Kan du sætte sådan en... Eller har du ikke din gode lige nu? Only 2 squads left. Jo. Here, take those. Dankeschön. He'll fix it up. Hvis det er den klasse. Jeg hørte lige, Ja, det er kun dem over på den ene side, og dem over på den anden side. Den ene er der, og den anden er den anden side. Så de, Der suger ham derovre, vi bare står i. Shields on Har du that på? bandit. Der var en til der. Shields a recharge. Det er folk skulle lige også med. det er den helt store sniper nede for hende. Countdown. Nice. Safe to touch down. We're already in the next ring. Charging on my shields. Det er dem bag mig, der kommer. Der skal ind i der skal bevæge sig. Ja. Nok er den ene. Got one. Enemy down. Af dem herude. Let's go here. Der er et helt hold hernede. Husk din ult, Thomas, hvis du bruger dronen, og du kan smadre et af holdene skjold. Det går og køre det en meter. Yeah, 2 squads nearby. Jeg kan også finde dem, hvis det skal være. Jeg kan også godt prøve at bruge min ult, og vi flyver op i luften, men... Der. 1, 2. Jeg kan bruge min ult, så vi har Der er skjold, hvis to den vi har. fulde hold, og de cirkler, rundt om vores hus. Hvor lang tid er der? 7 sekunder? De kigger ikke på jer, de kigger på hinanden. Nu er de to fucked. In progress. Ja, det er direkte. Lige på. Safe to touch down. We're Oh, already in west. the next ring. 빨리 가자. Reload. Og det andet hold kommer ind herfra. Okay, jeg kommer ud igen. Jeg bomber ham hernede. Jeg bruger min ult hernede. Executing reboot. Signaling my drone back. Han er lige herude. Ja, danger close, det var lov der. Nå, vi kan heller ikke skyde igennem det der, Nicky. For fanden. Det er irriterende. Prøv lige en god. Nu er der ikke skjold med. Han er nok. Bandit down. Throwing thermite grenade. Ja. Down to us and them. En til nok. Her. Another bogey down. That's the kill leader we just bagged. Hun er så smadret. Okay, bra. Nok. Sådan der, mand.